Godmorgen fra Sverige. Solen skinner. Alting er godt. Det gør den jo ikke, Christoffer. Drengene har sovet perfekt. Det kunne ikke være bedre. Det må slige jo. Er det kun i dag, bare lige, eller er det... Ja, det er kun for i dag. Okay. Seating arrangements. Det er Mark og på. Mark. Daniel er bagerst. Den er bagerst. Den er. Så er jeg front i træerne. Yes. Så er vi ankommet til en lille ø. Står lige og snakker om, vi skal slå lejr her, for der er sgu rimelig lækkert. Vi undersøger sagen. Vi har fundet stedet. God udsigt, bålplads, plads til hængekøje. Det er perfekt. Så er det ved at være aftensmadstid. Pasta, nudler, tuna, aioli, chili con carne. Godmorgen fra Camp Let. Nu skal vi ud og samle noget brænde, så vi kan få gang i bålet ordentligt. Så skal vi i vandet. Så er vi gået i land på en lille ø for lige at udforske lidt. Måske finde et sted at spise frokost. Det finder vi ud af. Nu ligger vi her midt på søen og lige refiller noget vand. I like that. Sidste morgen i Sverige. Nu skal vi bare pakke det hele sammen, og så er det på vej mod Danmark. Drengene de er lige ude og grave nogle huller. Mark han tager over endnu. Over i hængekøjen.